så bare igennem maven. Gennem margen, ja. Lige fortælle, hvor den skal flække. Først lager du en bruddavvisning for at få rigtig sprek. Ja. Jeg skal lige vide, hvor du rette sidder her. Tidt, hvis de kommer. Kommer rette sidder her. Tidt, hvis de kommer. Jeg har lavet den enkelt. Ja, men jeg holder på med at lave skåle, boller, drejebænken her. Det bliver så noget som det her. Den her er klart færdig, og der var lige lidt. Trædreje håndværket. Det er et selvstændigt håndværk, og det er et meget gammelt håndværk. Vi kender det ældste drejede ting fra 1500 i Egypten. Der ser man en drejebænk, ikke som den her. Der sidder den hernede på bunden, og så sidder der to mænd. En mand med en bue, og buestrengen går rundt om emnet, og så sidder han og trækker den. Og så sidder der en mand ved siden af mig. Det er det ældste. Her i Skandinavien, der har vi det ældste fra ca. 540. Og når vi står her i vikingetiden, så er det et udviklet håndværk, selvstændigt håndværk. Vi kender ikke drejebænken. Vi har aldrig fundet en drejebænk. Vi har fundet dele af den, men aldrig en hel drejebænk. Så min rekonstruktion her, den er gået ud fra et billede i en tysk bog fra 1200-tallet, så 200 år senere end vikingetiden. Jeg går ud fra, at det har været sådan, nogenlunde sådan i vikingetiden. Og der ser man den her opstilling med pinden og snoren ned, og så er der drejebænken, som vi ser her. Det, der sker, når jeg drejer, her det viser, det er, når jeg træder her, så jeg snoren rundt, og det sker her, så har jeg forskellige typer drejestål, jeg kan holde på. Så enkelt er det. Med den her type, der kan du stort set dreje alt, hvad vi kender. Altså alt, hvad der ser plus, det kan laves på den her. Plus, man kan også lave noget på den her, som man ikke kan lave på en moderne drejebænk. Og på den her type drejebænk, der kan jeg faktisk dreje. Og det, jeg vil lave lige nu, det er en håndtak. Man kender en. Jeg har kun stødt på en endnu, fra Salisbury. Og det er specielt med sådan en, at du kan på den her type drejebænk, kan du dreje det her stykke. På en vanlig drejebænk, der kører den jo hele tiden. Kontinuerligt. Jeg kan stå og dreje sådan et stykke, hvis jeg vil det. Jeg bare træde lidt. Så kan jeg stå og danse på den. Så, og det har man jo selvfølgelig udnyttet. Det er klart, at man kan lave sådan nogen med små drikkekopper. Det er jo vigtigt, at man har lillefingrene med her. Jeg tror, det er derfor, de er der. Det er sådan, man skal stride med. Ja, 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 det er klart. Men altså, så jeg kan måske lige tage en lille bitte smule mere, men det er ikke ret meget. Så nå drejer du først bollen ferdig utvendig? Ja, det gør jeg. Så tager jeg nok, så vender jeg den om, og så tager jeg det yderste. Det her, det skal jeg tage for den anden side. Det kommer til at tage for den anden side.
Okay. Så tager jeg nok lige, så skærer jeg lige et par hak ned. Det er bare nogle centimeter af gangen. Ja, det kan jeg godt. Det er da for at få disse ørene. Ja. Normalt så går den helt. Ja, så går den. Det går flere fri omgang. Hvor værktøjet også ligger. Fra jord, men også fra andre steder. Blandt andet fra her. Det her, det der. Så den er drevet ud som et stykke af selve emnet? Ja, det er afgangskolen. Det er den, som er afgangskolen. Tar du den sidste brygmænd? Det er så stort. Gå herinde, det er også et beskåret på tværs. Du ser tydeligt, hvor den er drejet. Og det ser det er jo originalt. Har du fulgt skåret på det her måte? Eller så nu skal du snu den for at dreje innsiden? Kilene under. Så den skjærer kun når du trukker ned? Ja, det gør det. Vi tager lige en spån, så kan vi se. Ja. Men du merker ikke at den går tilbake, det er ikke noget problem. Nej. Du kan næsten ikke se det. Du kan se, du kan se på stålen, der er en lille smule, den rykker sig. Det er ikke meget. Hadde man stått i sko. Du vil helst stå utenfor, ja? Ja, det vil jeg. Jeg har også, jeg har mere lys, bedre lys. Ja, det er jo virkelig fint. Her har man disse karakteristiske striper.